Her skal jeg strikke et ærme på en top-down model. Og nu er jeg så udfordret med, at jeg skal samle masker op her i de opslagne masker, der er blevet slået op, da jeg har strikket videre på kroppen. Og de masker, jeg skal samle op i, vender jo den modsatte vej, fordi strikkeretningen er den modsatte af det, jeg skal til at strikke nu. Så for at være sikker på, at jeg kommer til at gøre det pænt, så skal jeg være bevidst om, hvordan jeg samler de masker op. Jeg viser det med en anden farve, end den det er strikket i, fordi så kan jeg måske lidt nemmere se, hvad jeg har gjort. Hvis I ser modsat her, hvor mange masker, der er blevet slået op på det her ærme. Hvis vi så går ind og tæller, så kan I se, at der er slået 1, 2, 3, 4 masker op i ærmegabet her. Så som udgangspunkt skal jeg i hvert fald have samlet 4 op. Jeg vil samle 6 masker op her, fordi så får jeg ligesom lukket et eventuelt hul i hver sin side, og så strikker jeg dem sammen, så de ikke indgår i ærmets masker. Men først skal jeg jo samle op, og derfor skal jeg jo vende, så jeg har den modsatte strikkeretning. Når jeg så samler op, så skal jeg igen sørge for, at jeg samler op i et V af en maske, og ikke i et A af en maske. Og når jeg nu vil samle 6 op, så tager jeg den første herover i siden, mellem de masker, der har siddet i hvil, og selve ærmegabet. Og så går jeg ned og finder det første V, der er hernede, og det er det, der ligger der, og der går jeg under opslagningskanten. Nu er jeg 2. Så går jeg hen til den næste. 3. 4. 5. Og så skal jeg samle en til op, og så går jeg hen her, hvor jeg har en maske også. Det vil sige, nu har jeg 6. Og så strikker jeg så ellers mine masker på mit ærme. Og når jeg kommer rundt, så vil jeg så strikke de 2 masker sammen i begge sider, så jeg nøjes med at få de 4 ekstra masker på ærmet. Nu er jeg strikket rundt og er kommet til en maske før de nye opslåede masker. Jeg går lige ned, og så tager jeg den ene af de opslåede masker, altså den første, der er lavet, over på den her pind. Og så strikker jeg den ret sammen med den sidste på pinden, for lige at eventuelt lukke et hul, der er kommet i den side. Strammer lige tråden. Nu har jeg så 5 masker af de opslåede. Nu strikker jeg 4 af dem. Så har jeg den sidste, og den strikker jeg så sammen med den første i den anden side af maskerne. Og dermed får jeg ligesom lukket et eventuelt hul på hver sin side af de nye opsamlede masker her i ærmegabet. Når jeg så skal til at strikke rundt, så vil jeg flytte maskerne, sådan så jeg har min ærmesøm i midten af de nye opsamlede masker. Det vil sige, at de 2 her skal jeg sætte over på den her pind, og så har jeg min omgangstæller derfra.